Kammer, hvad er hygge for noget? Det er en tilstand, hvor man befinder sig rigtig godt og er meget til stede i den situation, man sidder i. Hvornår hygger du dig? Jeg hygger mig. Jeg kan hygge mig alene, og jeg kan hygge mig sammen med gode venner. Og er det alene, kan jeg hygge mig. For eksempel hvis jeg laver noget kreativt. Jeg kan godt lide at sådan skabe noget. Jeg har været meget sådan til at sy og været med i dukketeater, hvor man laver forskellige scenografiske opgaver, og det hygger jeg mig med. Synes du, at hygge er noget dansk noget? Nej, jeg mener bare, at i Danmark har man måske taget lidt patent på at hygge sig, men det er jeg sikker på, at alle mennesker finder situationer, hvor man kan sige, at de hygger sig. I alle kulturer. Hvornår hygger du dig mest, om sommeren eller om vinteren? Jeg synes mest, man tænker på hygge om vinteren, hvor man sådan lukker sig lidt mere inde i trygge omgivelser, tænder et stearinlys og laver sådan en meget tryg og behagelig atmosfære i sit hjem. Okay. Synes du, at man skal at hygge har noget med mad at gøre? Altså det er der nok mange, der tilskriver hygge, at det er også omkring et godt måltid. Men det er det også. For eksempel har man jul- og påsketraditioner, hvor man har nogle bestemte traditioner, man opretholder, og der hygger man sig omkring nogle bestemte måltidstraditioner. Så det har noget med mad at gøre, men jeg synes ikke, at det alene har noget med mad at gøre. Tak, Kammer. Det har været rigtig hyggeligt at snakke med dig. Velbekomme.